Velkommen til Saga Circle. Mit navn er Saga Konstantin. Hvis du ikke kender mig i forvejen, kan jeg kort fortælle, at jeg er udvikler af Neo Feng Shui og de 9 kraftfelter. Begge dele redskaber, der bliver brugt til personlig udvikling, som jeg har beskæftiget mig med gennem de sidste 15 år. Til dagligt så underviser jeg og holder foredrag, både til private og i erhvervslivet. Jeg har mit eget kursuscenter i Aarhus, hvor jeg blandt andet underviser i Neo Feng Shui og i de 9 kraftfelter. Begge dele er koncepter, som jeg har udviklet, som byder på det bedste af det bedste inden for feltet. Neo Feng Shui er helt kort fortalt en måde at bruge omgivelsen til at blive bevidst om, hvordan du har det, hvordan du kan løfte og optimere dit liv. De 9 kraftfelter uddannelsen er 9 moduler fordelt på 9 måneder, hvor hvert modul indeholder et område, som er en del af et fundament for, at vi mennesker kan trives og udvikle os positivt. Her i Saga Circle vil jeg hver måned tage forskellige temaer op og give mit bud på, hvordan du kan højne din bevidsthed, men også arbejde med temaet i dit liv. Det er meget forskellige temaer, og du er selvfølgelig altid velkommen til at kommentere det, du hører nedenunder her, men også skriv til mig, hvis der er, du har ris eller ros eller forslag til andre emner, jeg kan tage op. I denne her video, der vil jeg tale om det at blive magnetisk med taknemmelighed. For taknemmelighed er jo faktisk en af de allerhøjeste svingninger, vi kan komme i nærheden af. Det kan være svært, det her med taknemmelighed, fordi at vi som udgangspunkt jo ofte siger tak for mange ting i vores hverdag, men spørgsmålet er, hvor dybt det resonerer. Altså, bliver det bare en vane at sige tak for mad, eller tak for i dag? Eller er det faktisk noget, som går dybt ind i hjertet, hvor vi virkelig kan mærke, at det her, det mener jeg virkelig. Taknemmelighed er jo en interessant størrelse, fordi at når vi begynder at blive mere taknemmelige, så åbner vi simpelthen også op for en magnetisme. Den her magnetisme, den gør simpelthen, at vi tiltrækker mere og mere af det, som vi gerne vil have, alt det gode i livet. Og det er jo ikke bare noget, man kan sige, vi kan beordre os selv til at sige, nu vil jeg bare være mere taknemmelig, og så håber vi bare, at den her magnetisme, den følger efter. Fordi der er faktisk stor forskel på, hvordan vi er taknemmelige. Og det vil jeg prøve at tage dig med igennem her i løbet af den her video. Fordi der er forskel på, om vi er taknemmelige fra vores ego, eller vi er taknemmelige fra vores hjerte. Helt kort fortalt, så er egoet jo, det er jo ofte vores, hvad kan man sige, sådan en slags overdommer, der er inde i os. Egoet er vores tanker, det er det, der varetager frygten i os. Så når vi er forbundet med vores ego, hvilket langt de fleste mennesker er, jamen så er det den del af os, som hele tiden opererer og styrer vores valg. Vores ego, kan man sige, er baseret på frygt, så alle de valg, og alle de overvejelser, vi gør os, vores adfærd, når vi er identificeret med vores ego, så bliver de truffet ud fra frygt. Det kan være frygten for, at noget vil gå galt, frygten for, at vi mister vores job, frygten for, at vi ikke står til, frygten for, at andre ikke skal kunne lide os. Sådan en helt grundlæggende frygt. Det kan godt være, at du bare tænker, jeg går da ikke bange for noget. Men se, når vi er forbundet og identificeret med vores ego, så vil vores valg altså være baseret på en frygt. Det behøver ikke være en stor frygt, men det kan også være sådan en lille bitte frygt, som simpelthen ligger som en grundlæggende masse for vores adfærd. Og det er altså noget, der automatisk sker, når vi er i vores ego. Det er ikke noget, vi bare kan vælge at sige, når jeg er mit ego, så vil jeg ikke have frygt. For de to ting, de hænger altså nøje sammen. Hvorimod, når vi er i vores hjerte, så kommer vi ned i vores tillid. Når vi er i vores ego, ryger vi op i vores tanker og i tankespind ofte. Når vi er i vores hjerte, ryger vi ned i vores krop. Og ned i kroppen, hvor hjertet er, og hvor vi kan åbne vores hjerte, vores spirituelle hjerte, det er ikke vores fysiske hjerte, det er der uanset hvad vi gør. Men når vi åbner vores hjerte, så kommer der også en tillid, og det her taknemmeligheden først begynder at virkelig gøre en forskel. Fordi når vi kommer ned i vores hjerte, og åbner hjertet og er taknemmelig fra hjertet, så vil vi opleve, at den her taknemmelighed virkelig begynder at resonere. Når vi er i vores ego, så vil det være vores ego, der styrer taknemmeligheden.
den kommer ofte med en dagsorden, noget egoet gerne vil opnå. Det vil sige, at egoet vil måske gerne have, at vi får flere penge, så egoet begynder at have en adfærd og gøre ting, som man kan sige, det manipulerer til, at så skal der ske noget. Det kan også være, at egoet begynder at være enormt taknemmelig over for mennesker, hvor man ligesom oplever, at de er måske egentlig meget gavmilde, så nu begynder jeg at sætte ind over for dem. Og det kan man sige, det er egoets vej og måde at gøre det på, hvor hjertet vil have mere tillid til, jamen, når jeg er taknemmelig, så kommer det, jeg har brug for. Og når jeg er taknemmelig, så kan jeg bare mærke, at det løfter og glæder mig selv som menneske. Jeg gør det ikke for at glæde andre, fordi jeg vil opnå, at de godt kan lide mig, eller de respekterer mig, eller at de siger tak til mig måske. Det er mere noget, jeg gør, fordi at jeg selv glædes ved det. Så den store forskel på egoet er, når vi er i vores egoet og hjerte, er, når vi er i vores hjerte, jamen så hviler vi os selv. Så er vi i kærligheden. Når vi er i egoet, så ryger vi over i vores tanker og i vores frygt. Egoet befinder sig ofte i fortiden eller i fremtiden, hvor hjertet også befinder sig i nuet. Og taknemmeligheden, den er også, hvis den virkelig skal virke, så er den også nødt til at være i nuet. Så virkelig, det er virkelig vigtigt at være opmærksom på, om du er i hjertet eller i egoet. Når du er oppe i dine tanker, så er du ofte også i dit ego, for det er der, egoet holder til. Og det er ikke bare lige nemt at sige, nu vil jeg ned i mit hjerte, fordi det er det, der er rarest og mest praktisk. Der kan være mange årsager til, at vi hænger fast i vores tanker og i vores frygt. Og det har jo noget med vores følelser at gøre. Og de følelser, de spiller jo selvfølgelig ind på, hvornår lukker vi vores hjerte, og hvornår tør vi åbne vores hjerte. Og når hjertet det er lukket, jamen så bliver vi mere hårde og beregnende som mennesker. Vi bliver sværere at komme tæt på. Og vi ryger også mere op, altså op i hovedet, og mister vores grounding. Det vil sige, at der kommer flere og flere tanker, flere bekymringer, mere tankespind, flere overvejelser. Vi bruger mere tid på at analysere alt det, som man kan sige, foregår op i vores hoved. Der, hvor vi kan øve os i det her med taknemmelighed, det er jo, at vi kan begynde at spørge os selv, hvad er det egentlig, jeg takker for? Er det tak for mad og tak for i dag? Eller er jeg taknemmelig for de små ting i hverdagen? Det kan være, at solen skinner. Det kan være, at jeg går en tur ved stranden og kan mærke den fantastiske, rene duft af hav og lyden af vandet. At man simpelthen går i nuet og mærker naturens gaver. Eller de små ting, som en, der hilser på en eller smiler til en på gaden, at man virkelig mærker og tager det ind og siger, wow, det var dog dejligt. Og det er jo ikke, vi behøver at gå hen til andre og sige, tak skal du have, fordi du smiler til mig. Men den her taknemmelighed for de små ting, der også sker i vores liv, de er alle sammen med til at bygge ovenpå og bygge ovenpå og bygge ovenpå. Så faktisk, at vi begynder at vibrere kraftigere. Og når jeg siger, at taknemmelighed er en vibration, så er det jo simpelthen fordi, at det, der sker i vores krop med taknemmelighed, fordi det har den her fine frekvens, som det har, det er, at når vi er taknemmelige fra hjertet, og det bliver en naturlig del for os, jamen så begynder vi også at sende en anden energi ud til andre mennesker. Og det gør faktisk, at vi bliver magnetiske. Så det vil sige, at vi tiltrækker mere af det gode, som vi nu går og er taknemmelige for. Du vil også kunne mærke i din krop, at der sker noget andet. Du løfter simpelthen dig selv op på en anden frekvens, hvor du simpelthen arbejder på en anden frekvens i dit liv, hvor der sker flere forunderlige ting, hvor du måske før han vil sige, nå, ja, det var da heldigt, at det lige skete, men heldet var jo nok ikke ved, eller heldet fylder de tossede, eller nu har jeg været heldig en gang, så sker det nok ikke igen. Men med den her taknemmelighed, der bliver det ved med at ske igen, fordi du bliver ved med at højne din frekvens, som jo altså er den her meget, meget fine, høje, spirituelle frekvens. Og på den måde, så oparbejder du en magnetisme, som bare bliver kraftigere og kraftigere, når det er, at du er taknemmelig. Så prøv at være opmærksom på de små ting i hverdagen. I starten kan det måske godt føles lidt akavet at gå
at være taknemmelig, hvis du ikke er vant til det. For det kan også være over for dine børn, over for din kæreste, din familie, dine kollegaer. Ting, som vi nogle gange kommer til at tage for givet. Husk at måske udtrykke din taknemmelighed for det, hvis din kæreste har gjort rent. Det kan godt være, at I havde en aftale om, at han eller hun skulle gøre rent. Men derfor så skader det jo ikke at sige, hvor er det dejligt, du har gjort rent. Det sætter jeg stor pris på. Jeg kommer hjem her sen om aftenen, og hvor er det dog fantastisk at komme hjem til et rent hjem. Fordi det smitter. Og på den måde kan man sige, når vi er taknemmelige for noget, så gør det også, at andre synes, det er dejligere at hjælpe os, for eksempel. Fordi at det bliver værdsat, det bliver set, det bliver anerkendt. Så det her med at sætte ord på vores taknemmelighed, det arbejder simpelthen på mange niveauer. Du kan også takke universet, eller Gud, eller eksistensen, eller hvad du vælger at kalde det, der fungerer mellem himmel og jord. Og når du gør det, jamen så er det egentlig meget enkelt, at du kan sende en tanke afsted, eller hvad kan man sige, en fornemmelse afsted, hvor du takker for det, du end oplever. Det kan være, hvis du er selvstændig, at som mig, at der kommer folk på dine kurser, eller at du bliver forfremmet. Det er ikke ens betydende med, at du behøver at gå ind og takke din chef, men du kan også fra hjertet sende ud, at det du er så virkelig taknemmelig for. Det kan være, at der er en, der kommer og hjælper dig, for eksempel hvis du skal flytte, eller på anden måde, hvis du har brug for hjælp, men at du husker at sende taknemmeligheden ud, at du husker at takke for alt det gode, som faktisk kommer din vej. Fordi det er det, der er med til at bygge mere godt og mere godt. En vigtig lille detalje er, at vi skal, eller vi kan i hvert fald være opmærksom på, at vores ego hurtigt kan komme ind over med mistro. Egoet, når der begynder at ske noget godt for os, så har en tendens til at sige, åh, så sker der nok ikke igen, eller du skal også være glad for, at det skete den her ene gang. Og når vi begynder at identificere os med det, så siger universet med det samme, om det er fint nok, han eller hun tror ikke mere på det, så jeg sender ikke mere. Derfor er det vigtigt, at du fanger den slags budskaber, som du også sender ud, og det foregår jo ofte helt ubevidst, og får det stoppet og vendt til, at ej, hvor er det dejligt, jeg er klar til at tage imod mere af slagsen, i stedet for, at du sender ud, at det sker nok ikke igen. Vi skal huske på, at alt, hvad vi tænker, er med til at manifestere, hvordan vores liv bliver. Ikke at vi selv 100% kan styre det, men vi er faktisk med vores tanker og med vores væren med til at tiltrække alt her i livet. Jeg er ikke tilhænger af, at alt kan manifesteres med tanker, fordi det tror jeg faktisk ikke på, det kan. For vi skal huske på, at under tankerne, der ligger følelserne, og det er ofte følelserne faktisk, styrer vores adfærd. Så kommer vi ikke ned til vores følelser og finde ud af, hvordan vi eventuelt er blevet såret tidligere, hvilke overlevelsesmekanismer vi har, som vores ego bruger til at styre os igennem livet, jamen så kan vi tænke nok så meget, men det er faktisk blot en måde at manipulere os selv på. Og den her manipulation, den kan vi også bruge i taknemmelighed, fordi at det kan jo godt være, at du overbeviser dig selv om, at nu skal jeg simpelthen være taknemmelig. Men hvis du ikke er taknemmelig, så nytter det jo ikke noget at sige tak. Fordi hvis det er, at du inde i dig selv tænker, jamen det manglede sgu da bare, jamen så kommer tak ikke autentisk, det kommer ikke fra hjertet. Det er det samme som, at den her meget positive bølge, at nu skal vi alle sammen være glade og positive, det hjælper heller ikke, hvis du inderst inde er enormt sur og utilfreds, så kan man jo godt prøve at tage en ja-hat på, men den kommer aldrig til at sidde specielt godt. Og der er det altså bedre at byde den her vrede velkommen og sige, jamen hvad er det, at jeg er vred over og komme til bunds i det, fordi ellers så virker det simpelthen ikke. Det bliver uægte, og det bliver en kamp for dig, hvis du skal gå og foregive, at der sker noget andet inde i dig, end der egentlig gør. Og det er også sådan med vores ego og frygt, som jeg har nævnt lige før, at de går hånd i hånd. Og det der sker, det er, at hvis vi er meget i vores frygt, hvis vi er meget i bare nu ikke det sker, eller hvad nu hvis, så tiltrækker vi det også for at lære af det. Fordi alt det, som udfordrer os i livet, alt der, hvor vi kan man sige, har fastlåste følelser eller spændinger i kroppen, der sker det i vores krop, at vi automatisk vil lede efter forløsning.
Og når der er noget, vi frygter skal ske, jamen så vil det også på et tidspunkt ske. Og det gode ved taknemmelighed, det er, at hvis vi kan finde og lande et sted i os selv, hvor vi er taknemmelige for uanset hvad der sker, og kan se, at der er en lære af alt i livet. Og jeg ved godt, at folk, de måske nogle gange siger, ja, men jeg er så træt af at høre, hvad skal jeg lære af det, eller hvad kan du lære af det? Og der skal vi jo også være opmærksom på, at vi selv lander et sted, hvor vi har det godt med det, at vi ikke bare siger, nå, hvad skal du så lære af det? Som sådan en autopilot, der bare kører afsted. Fordi det er jo ikke engang sikkert, at vi selv er klar over, hvad vi skal lære af det. Og måske vi skal lære bare at trække på skuldrene og komme videre. Så det her, hvad skal vi lære af det, kan man i hvert fald anskue på mange forskellige måder. Og det er vigtigst, at vi selv hver især trækker den hjem og finder ud af det. Men når jeg taler om den her frygt, så er det simpelthen også for at illustrere, at der er mange forskellige lag inde i os. Og selvom vi måske gerne vil være taknemmelige, så er det ikke sikkert, at det lykkes, fordi under taknemmeligheden ligger frygten måske ulmer inde i os. Så selvom vi virkelig arbejder hårdt på at være taknemmelige, så kan vi alligevel have den her del af os, der arbejder en anden vej. Men kan vi med taknemmeligheden åbne hjertet op og sige, jamen okay, det er fint nok, jeg frygter alle de her ting, men jeg omfavner det, og jeg tager det ind i stedet for at skubbe det væk, så kommer der altså til at ske noget helt, helt andet inde i os. Det er ikke en selvfølge, at vi er taknemmelige, fordi det er faktisk for mange mennesker noget, som ligger os fjernt på samme måde, som det ligger os fjernt og måske at være positive, eller slippe vores bekymringer, eller komme ned i hjertet, for vi er ikke opdraget til det. Vi er måske opdraget til den lidt mere overfladiske taknemmelighed, men det her med virkelig at gå i dybden med taknemmelighed, det er faktisk ikke alle mennesker, der er opdraget til det. Fordi vores verden er baseret på frygt. Vi er et samfund, hvor frygten lever i bedste velgående. Vores pensioner, vores forsikringer og mange af de love, der bliver vedtaget, baseret på frygt. Så vi lever i et samfund, der er frygtbaseret, og derfor er det ikke det mest naturlige at komme ned i hjertet og være taknemmelig. Det kræver simpelthen noget øvelse, det er ligesom at træne en muskel. Og det kræver også, at vi er vedholdende. Så hvis det er, at du gerne vil prøve at komme mere ind i den her vane med at være taknemmelig, så start i det små, start der, hvor det falder dig naturligt. Men også husk at minde dig selv om det. Der kan du for eksempel bruge omgivelserne, hænge et billede op, hvor der står tak, eller husk at være taknemmelig, eller tak for dig, eller hvad end det kan være, det der tiltaler dig. Men når vi manifesterer ting i det fysiske, så går vi også og minder os selv om, at der er noget, vi gerne vil lære, at der er noget, vi gerne vil huske på. Så omgivelserne er virkelig gode til, når vi er i læringsprocesser, at hjælpe os til at blive på den vej, vi ønsker at gå. Og du vil helt sikkert, når du skal i gang med at øve dig at være taknemmelig, snuble og glemme det og komme fra det. Men kom tilbage, når du husker på det, og øve dig. Og langsomt, jo mere taknemmelig du bliver fra hjertet i nuet, vil du opleve, at din frekvens bliver højere og højere, og du bliver mere og mere magnetisk. Det er smukt, og det er også en meget fin frekvens, som jo altså kræver hjertet og nærværet. Og jeg vil ønske dig alt muligt held og lykke med at øve dig i at være taknemmelig og prøve at se på, hvad det er, at du kan lære af alt, hvad der sker i dit liv og byde det indenfor med en taknemmelighed fra hjertet. Jeg er rigtig glad for, at du har lyst til at se med. I næste måned vil der være et nyt foredrag. Hvis du ikke allerede er tilmeldt mit nyhedsbrev, så kan du gøre det her på siden, og så får du direkte besked om, hvornår der ligger et nyt foredrag. Det er altså den første torsdag i hver måned, at de bliver frigivet. Og når du er på mit nyhedsbrev, så får du faktisk også muligheden for at downloade det her foredrag, både som en videofil, men også som en lydfil, så du kan tage det med dig på farten og høre det lige præcis, når du har lyst. Jeg håber, at du har mod på at begynde at kigge på taknemmelighed. Måske du allerede er taknemmelig og har en masse erfaringer med taknemmeligheden. Så er du velkommen til at skrive hernede under en kommentar til, hvordan du oplever det her med taknemmelighed. Jeg er i hvert fald rigtig glad for, at du har lyttet med, og på gensyn i næste måned.